har startet noget. Ej, det der kan jeg ikke lide. Den er bare sat til at filme 60 fps, nu går den bare nedad. Fuck er det der har jeg sådan. Ja, kom nu. Ja, det skal vi bruger du overhovedet, Philip. Mig? Philip, kom nu. Jeg bruger forskellige. Vi går bare af, Come on. Philip. Philip. Vi har brug for dig, vi har brug for dig. Det var sat til 35 fps. Kom nu, vi har brug for dig. Hallo? Jamen, jeg får snaps og beskeder fra min mor. Hvad så? Gå nu bare. Og hvad så, vi skal af? Der er en like. Jeg kommer jo nu, mand. Ja, det sker der bare. Nice. Træk jer. Hvis I tager skade, så træk jer. Og jeg har set en... Der er en, der kommer den anden vej. En skadet minimal. Han der, han er død. Fuck det der. Fuck. Ham den sidste, han. Han har også ramt højreklik. Kom nu! Anders, kom nu, han har ramt højreklik. Du skal bare højreklik ham. Du skal crouche. Nice. Så det er switch. Switch. Ja. Rich. Box. Rich. Ja, nice. Jeg tror bare, jeg kan connecte. Ja, jeg har lang. Jeg har connector. Jeg køber det flyveskilt. Jeg går Hvad mener ham der hasser Anders der? og... Ja, med dem lige, what the fuck? Så husk lige i position nu, du kan godt det her med. Ja. Kan jeg da godt. Anders, Jeg skriver bare. du skal blive. Så går jeg B. Ej, der går med mig på. Jeg tror, han mener... Ikke noget med. Ja, hvad med for eksempel på ham stort? Kom nu. Der er Ikke nogen connector. Ikke noget med. Ja, en connector nu. Kan vi komme ned og give et connector, Phil? Ja, jeg har set på den. Der er en her. Fuck, jeg lægger meget. To connector. Og jeg tog B. Hvad er hans ping Jeg på? trækker mig. De kommer B. Han lægger så meget, at vi dør af det. Jeg kan ikke ramme ham. Nej. Hvad mente han? Okay, nice. Shit. Nej, er vi trade med eller hvad? Nej, han har en ting i snimmet. Hvad? Har han ikke? Fuck nu det der også. Ja, faktisk. Fokuser på gamet, drengen. Tabte vi. Ja, fokuser på Ikke gamet. køb. Synd, at du ikke kan blive der. Anders, det er sådan, Ja. du ikke kan blive. Det er det, vi altid plejer. Vi plejer aldrig at købe noget, det er vi lige har tabt en runde. Der er flashes B. Ja. Der er... De kommer her, Alt, hvad I kan høre. 2B. Window. Nej, han er ikke. What? Hvordan vidste jeg, var der? Ja, han er hit. Wow. Han er risk. Jeg ramte ham 80. Jeg er han 12. Jeg forstår ikke det her. Se hvad der ikke hører. Mhm. Ja, det er smart nok. Der kommer en. De holder. Nej, kom ind. Shit, mand. Jeg bare... Jeg caller den plads. Jeg caller en tid ved laden, om den. Næste gang så Bare fordi køber du brækker den lille finger. Ja. vi. køber næste gang. Se, ja, du skulle have den sådan. Ind. Så mener du, at du har brækket? Det går de B igen. Ja. Okay, med det samme, vi er... Ja, en connector. Kan du have flere eller kun en? Jeg kan ikke se Ja, nogen B. kan skyder. Jeg tjekker. Der er ikke nogen B. Der er den heller ikke ved Ja, der er en Jo, lang. en B. Ja, alle sammen. Tre connector. 3 connector og en A. Nu kan vi købe. Jeg går langt. Philip bagved. Jeg går- Nej, det gør jeg. Du skal give Philip den af der. Lad Philip for AV. Og så giv mig en M4. Nå, der er ingen Philip, koncentration. Vi kan her godt vinde Philip, en jeg runde skal vise dig et sygt godt spot. Nej, du skal gå B med det samme. Jeg har styr på langen.
Er der ikke nogen, der kan Anders, kun B. Anders. Anders, Anders! så positioner. Flash Ja, is du fatter B. ikke. Jeg kender godt det der spot ved 3. Og så pik ud lige når de Oh my kommer. god. Jeg tror, jeg spiller mere seriøst end du nogensinde har, end du har indtil videre. Ikke for noget. Jeg tror, der er en masse ting, det. Pik ind. Hvor? Det er en lang. En B! Jeg har brug for backup. Han er head. Han er død. Jeg har brug for backup. Bomben B. Med pipe. Ja, han er væk. Nej, han død. Er der nogen? Okay, bare Han bliv. er med. Midt. Kommer han nok en connector. Jeg kommer bagfra. Nice. Nice. Last one. Jeg har ikke kørt. Hvor står du af? Anders. Anders. Skal du se? Skund nu Du på B. mener ikke, at du gider trade med ham, vel? Nej. Det er fordi mit musestik det røg ud. Det er min mus. Fordi min mus er så skrald. Ja, en connector. Ja, jeg ved. Han er død. Der er lidt stille ved B. Jeg har to playground. Der er kun B. Det er midt. Der er 3 midt. Jeg synes, nu skal du bagfra. Godt. Er en playground, eller er det midt? Midt, Ja, der er party. Party. Bum, så er det bum. Lad mig kaste noget. Ja, lang. Lang er vi. En party. Nice Han er party. død. Jeg har ham langt nu. Ja, drenge, de er plantet på A. Ja, hvad så? Det er kun en, der er tilbage. Mangler vi en AV? Nej, Ja. fedt party. Ja, jeg har taget AV, hvis det er sikkert. Jeg er flag. Nej. En diffuse, og så holder de 2 andre. En Jeg holder bank, har også kit, bank. jeg har kit. Ja, og så hold på toilet. Nice, han død. Nå, okay. Nice. Hvad har han af våben? Hvad har han? Han er en AK. Synd, at du godt droppe mig den her A-bestand. Skal du have en M4 i det, eller Jeg hvad? så ikke. Må jeg ikke godt på en AV? Nej. Hvorfor skal du så have en? Ej, det. Hvor- Anders! Så er det nu sammen. Har du fået våben, Sønder? Nej. Ja. Så for Så lang tid. køber jeg den ikke. Jeg tror, det er for lang tid, det der. Jamen, den gad ikke Bare købe, skynd dig, den, bare så skynd kan dig, jeg bare skynd dig. flere gange. Lige meget. Jeg smoker. Ja, connector. 2 connector. En lang. Ej, fuck nu af, altså. Hvordan? Der. Nice flip. Jeg gider ikke. Unlucky. Kom nu bare. Fucking broken spil. Kæft. Du giver hurtigt op, er det? Ja, vi har dem jo næsten. Ja, Vi er en rundt bagud, du sidder allerede til over det. Jeg forstår det, hvis det var... man kan ikke engang mærke på dem her, de er blokket. Nice, Oscar. Det er jo nok fordi de er boosted. Ja, men ham der SW CSGO, han er lem. Nice. Det er blevet bevist. At han er hvad? Han er lem, ham der er tilbage på T. Han er lem. Så... Nej, han er broken. Nej, han er lem. Han er lem. 28. Der står der på hans profil. Ja, men vi så en stream. Jamen, han er lem. Ja, han er nok D-ranker. Skide hul i ranks, altså. Ja, en jeg kan drømme P250. Men hvad? P250? P250. Ja, her, værsgo. Okay, det var den forkerte, jeg droppede til. Kom nu. Philip, har du fået en? Flashes B. Ja. Kom og hjælp Oscar. Jeg skal Også se. flash. Jeg flasher connector. Der er også flash. Jeg smoker B. En død lang. En party. Ja, en connector. Jeg går tilbage til A. Ja, Molotov B. Der står en B, tror jeg. Ja, der er en B.
Og der er også en... Jeg har... Oscar, han er der. Jeg kan se ham. Ja, han er bridge. Der kommer en af. Nice, Oscar. Han er død. Hvem tog den der? Holy shit, Kom, dreng, mand. den her Jeg har tror, vi. der er en til B. Jeg tror, der er en til B. Philip, du bliver bare af. Nej, okay. Nej, glem det. Er han ikke død? En, der står B med en UMP? Jo, ham dræbte jeg. Jo, så er han død. Ja, han toilet. Og han er sejlet. Ja, han er Skal Han død. Taget. Hvad var Tag lige den der til mig. Travis. Nice. Åh, shit. Skal du have en piece 50, eller har du? Mikkel her, byg. Er der en, der Hvorfor kan ikke? gå med mig? Nej. Det kan jeg, Oscar. Jeg har ikke nogen nades. Der er altid push. Connector. Jeg smoker B. Var det dig, der flasher? Ja. Ja. Nej, jeg holder den. Det er ikke. Ja, dog. Der er en til connector. Han går ind ad døren. Dreng, den der skal I have. Connector død. Er connector død? Ja, Ja. ja, der er Ja, en til der er connector. En til connector. Nice. Nej, han død. Jeg skal have en TK. Må jeg få en TK? Recorded. Hvad fanden? Er der en AK? Nej, der er ikke nogen. Nej, det er fedt. Reporter han. Ja, han slår til, hvad hedder det der? Han står lige ved fountain. Miss. All of you. To be sure. Fuck, de tilter allerede. Og når skal hjælpe ham. Hvor jeg skal hjælpe? Det gør han. Han rotater nok til B. Det er et blik her. Hvem skød der? Han har set. Er der en, der kan gå B fra A? Det kan jeg. Nej, her. Jeg gør det. Jeg Gå slukker. ned. Ja, jeg gør det. Ja, Hvor er vi Philip, har han er der? jo styr på A. Kigger du derovre? Hvor skal jeg? Ja, nu A. Mener I, vi har styr på A? Ja, vi havde styr på A. Eller noget. Kom så Ja, der. eller noget. Ja, han er ved banken. Han er mega low. Han er bang. Hvordan dør han ikke? Nice. Du samlede mit kit op. Det lover vi. Godt. Godt spillet. Sådan. Nu står det lige derinde. Ej, Så tror jeg, den her har vi. Nu har nogen, der kan droppe noget. Anders. jeg kan ikke droppe. Hvis du må købe AVP, så må jeg da også. Ja, Anders på teamet, der er Philip. Normalt er 4, jeg er sikker. Nu er det heller ikke meningen, at der er 2 AVP'er på holdet. Du kan bare stille lortemap til AV. Jamen, jeg holder, hvad hedder det? 1 B. Party. Der er en lang fucking lagget. Jeg er en party. What? Fuck, de lagger. En connector, minus 86. Der er 2 Der er en connector. til lang. Der er 2 connector. Nice. Der er en connector. Ja. Jeg har noget. En toilet går langt. En toilet går langt. Den var noget med dig. Byg en. Ja, de er. Der er en Nice. connector. Fuck, de er tækker. Den sidste connector. Det er mig, der mener, at jeg skal reportes. Ja, altså, vi har det jo på, du har det på film, så... Det kan du bare bruge. Er der ikke nogen B? Okay, Anders. Hvis han var connector, så ville jeg nok gå B. Sikkert, skal jeg Ja, get... var vi. Jeg får sådan der, I skal give en 3 and you're playing like limp. Sure, man. Ja, super pick, man. Det er jo nok fordi, du faktisk rap.
Det er nok fordi jeg har været længe i. Kan du droppe noget, Philip? Philip, det er nærmere, hvad har du ikke været? Ja, tak. Jeg er så lidt defensivt på Connected, så... Okay, let me stop trolling. Ej, som om man troller ham der. Ja, det er sikkert bare dårligt. Ja, han er ikke trollet. Anders, du skal ikke snakke. Jeg ligger derover dig. Jeg kan høre noget med. En connector. Åh, minus 79. Ja, jeg bliver sgu bagfra. 2 connector. 3 connector. 3. 1 død. Ja, 1 liv. 2 død. Wave, du blokker! Ej, du har en avian. Hvor er den? Connector. Jeg knækker. Det er midt. Hvorfor pusher I connector, dreng? Fordi at de står 2 derinde. Indtil vent. Nej, de er nemlig midt. Ja, der er en midt, men der var 2. Ja, vi så dem ikke cross. Hvad så Nej, skal? Du ser ham. What? Ja, han kan kun se dit hoved. Det eneste han kan gå efter dig, det er dit hoved. Jeg ramte ham 82. What? Oscar, hvad ramte du ham? Jeg ramte ham sådan 17, tror jeg. Okay, Hey, er nogen, der kan droppe mig? Nej, vi skal bare køre en ego rundt. Jeg har ikke penge overhovedet, fordi folk vil med at købe. Hvorfor gør du connect, når det er det, jeg har gjort, Anders? Ja, men det er Anders. Jeg var sådan set også godt til. Jeg tror, at Ja, en playground. Der er en hernede, 100. 2 playground. En connector. ja, der er en B. Der er en connector. 1 eller 2. Oscar, du skal blive ved med at holde ham, så du kan pushe ham fra den anden side. Ring ikke tilt. Hvorfor skulle vi drenge, vi er foran? Ej, der er det så ikke. Fordi... Jeg kan ikke reload til den der. Kan du... Hvad skyder du efter, Anders? Nå, jeg kan se her. Har du overvejet at gå af? Ja, jeg skulle sige, at jeg overvejet en gå af. De er klar at rotate. Jamen, I kan så save nu, for nu kan I ikke gøre noget. Jo. Ja, I kan ikke gøre noget. Save. Jeg skal også gå save. To HP. Har han 2 HP, eller havde du 2 HP? Jeg skadede ham til 2 HP, så han har 2 HP tilbage. Spiller smukke, og nu kan de vide, du er der. Ikke for noget, men sådan er det, man. Den kan jeg være. Skal jeg lige tage den her? Wow, Oscar. What? Nej. Det der. Ja, jeg synes sådan. Ja, fuld kører igen. Nå, okay. Fuld eco. Philip, du kan bare købe diffuse kit, hvis det er. Hvem er bedre til mig end AK? Mig. Mig. XD. Jeg kan prøve. Så tager jeg ikke langt. Ja, det er svært at holde ud. Connector med en USB med AK'er. Jeg skal også holde B med en fucking fejl. Jeg skal holde lang med en USB. Ja, en mess. Skadet 54. Jeg er connector. Jeg er connector. Øj, Minus fix den. 45. Minus En 45. lang. Jeg flasher. Igen, I står begge to i connector. Dreng, det Anders, skal jeg sige noget? Jeg kan høre en her. en med. Jamen, det er... Jeg venter bare på, at de går ud og søger efter mig. Og så kan jeg få et kill, og så hvis de har en... Så tager jeg den. lad være med det der. Hvem er det, der sidder... Det er Anders. Nice. Du kan sagtens gøre det. Nej, kan jeg Det ikke. er godt nu, det må 2. Bare prøv.
Han er fedt. Jeg kan ikke gøre noget, mand. Kæft. Ikke tid. We chilling. Ja, nu hvis man bliver ved med at sige det, så er jeg så tilter mig. Ja. Jeg er ikke begyndt at tælle det nu. Det er heller ikke. Ja, du er endda den, der... Anders, for helvede. Hvad? Fat nu, når du skal gå B. Jeg holder Skal du de... selv gå ind? Vi holder de samme positioner, dreng. Flash lang. Ja, så skal du nok ikke gå En connector. død lang. Nice. Ja, Nej. En okay. mere lang. Hvor er der en? Prøv at gå med, jeg prøver at gå med. Ja, der kommer ind og connector, To connector. Philip, der er en AV herovre. Ja, de En går B. ind på Jeg B. har AV. Gå B, dreng. På det bag. Også. Jeg er en tøjle. Men bumpen toilet. Lige på efter. Også du næste pusher, fordi du har... Yes. Sidst han kommer ned fra stairs. Men du har bumpen, ja. Hvorfor er de rapporterer dig? Det må de gerne. Det gør de kun for, at han ikke kan clutch en map. Du har et skud. Ja, ud af 30. Ja, men hvis jeg skulle til at reload der. Kom igen. Kom igen. Men så fik de ikke en AV. Anders, gå B. Anders. Fint, jeg går B. Nej, det gør jeg her på vej. Hvad havde du? Har du mødt? Anders, jeg kan tydeligvis ikke finde ud af det her. Nej. Der er en B. Ja, en midt. Ja, der er en af lang. En midt, minus natten. Åh, shit, der er De er alle tre sammen lang. langt væk. Hvad? Tag nu ham den anden, der var en mere. Nej, der var Det er en ikke. fucking decoy. Jo, der var. Der var Nej, et det var en decoy. Nice. Kom igen, drenge. Jeg kan ikke Sidste runde. lide, at ham den øverste, ham den øverste, så han kun MG. Det er sidste runde bare forsvar. Hvorfor forspiller det sidste runde? Jeg køber. Okay. Det ved I, hvad jeg mener. Anders, Hvad? kom nu ud. Du bruger så lang tid i spawn. Der er meget. Ja, undskyld, jeg lige tænkte over, hvad jeg købte. Det kan jeg godt se, det er forfærdeligt. Perfekt. Flash lang. En lang. Han hopper, og så skyder han mig fucking direkte i ansigtet. Jeg er en connector. Wow. At de bare skyder mig igennem smoken, mand. Nej, vi skal ikke begynde at tælle. VH. What the fuck? Those smoke. Ja, Du har ikke noget det at save os. Det fører skyder ham gennem smoken. Du kan lige så godt prøve. Du har ikke noget at Hvorfor? save. Det er når det er sidste runde, eller hvad? Ja. Tak for mig. Hvad? Tak for mig, tak. Skal jeg lige... De forsøger at genere os. Det gør os sure. Gå nu for diffuset. Hvad du gik efter? Easy. Skal vi lige gøre dem ordentligt her? Nå, okay. Vi kører det, vi normalt gør.
Dreng, vi kører det, vi normalt gør. Giv mig lige bomben. Anders. Bombe. Anders. Hvad? Drop bomben. Flot. Og vi går af. Helt du går med lang. En connector. En connector. Ja, okay. Ja, 2 lang. En ude lang. What? En mere. Fucking bøssehacker, Der er en, der er mand. skadet. Ja. En lille retarderet Ja, møgung. der er en mere. Hvad med til? Den tøjler er død. Der er en lang, en lang. En Og ikke lang. gun foran, ikke gun foran. Hey, vil du have en USP? Vil du have en USP, Jonas? Her, her. Vi skal ind på sætte. Kom nu, dreng. Der er der allerede en. Jeg har kun en blok, man kan ikke gøre en skide. Kan de sten? Han er toilet, Han er han er toilet. toilet. Han går ud nok, han går ud nok. Åh, du gik ind foran. Han har ramt en tryk. Wow. Er han inde Bare på lad være sætte? med at gå efter ham. Nice. Hey, køber jeg beholder min USB. Okay, vi går langt. En connector. Drop bombe. Optager du stadig? Nej, jeg skal bruge et andet program. Det her program her, det fucker. Ja, bombe. Come on, Mikkel. Men du bruger alt for lang tid i spawn. Kom nu. Lad være med at tage det seriøst. Jeg magter jeg ikke. Det er da sådan, han sagde til mig. Hvordan tager du ham lige der, Philip? Hvad? Nej, han lukkede bare direkte aim over i hovedet på ham. Når du bruger bare aim-lock. Nej. Hov, der står en gang. Så nu bruger jeg ikke. De har pistoler, Husk mig. drenge. Jeg har også pistol. Ja, nu siger jeg, at de har. Ja, der er en bank. Ja. En Han er net. hit, han er hit, han er hit, han er hit. En net, det. En død. Mikkel, hvorfor gik Mikkel? Mikkel. I kan også ud af gamet. Ja. Ja, han er stadig på det. Han er stadig på Discord. Tror han crashede. Kan det være det? Sådan er det med sådan nogle computere. Bare køb en laptop, det er meget bedre. Ja, han crashede. Ja. Så vi gør igen. Nej, det er reporter til alle sammen, drenge. Jeg tror altså bare, de For er hvad? lidt... Jeg tror, de troller. Altså, hvad vil de Jeg flasher reporte langt. for? Der var 2. Ja. Hvis jeg havde aimhack, så havde jeg nok en 7. Så havde jeg nok en 7-1. Nej, det Jeg er behøver helt... du- Ja, jeg er det død, behøver- jeg er død, jeg er det behøver død. du ikke at have. Bare for du er aimhacker, så burde du ikke have en pisse syg score. Altså, har du, det er ikke for noget, men har du nogensinde hacket CS? Nej, hvad tror du selv? Nej, jeg gør det. Jeg kommer om tøjet. Altså, hack det kunne sætte til at være så legit som muligt, mand. Går du hen og tager bomben? Det der, det kunne være hack, altså alt kan være hack. Ærligt. Du kan sætte hack til at være alt. What the f... Der kommer en fra toilet. Ja, der er også en med scout på side. Ja. Hvad med Ja, rotate? det skulle jeg gjort. Det er min. Det er min, det der. Du skal ringe. Det er den. Philip, skal du have AV? Jo. Kan du købe en... hvad hedder det? AK til mig? Det har han gjort. Og den har bot, Skal vi ikke prøve at gå B, drenge? Drenge, skal vi ikke prøve at gå B? Jeg har en gale. Ja, botten Ja, har men alle de AK. går A, så det... Vi går Skal jeg B ikke lige næste prøve at runde. gå... Ved du hvad, jeg prøver lige at fake B. Nå ja, hvis I går A langt, så kan jeg prøve. Der kommer en lang. Der kommer en lang. Godt, En gram skid. en toxic. Det flasher.
Wow. Drenge, hvor er I hen? Hvor er I hen? Der er en stairs, der er en Der er midt. stairs. Jeg kommer ind med. Hvad vil vi prøve at gå B? Hallo, hvad vil vi prøve at gå B? Det er godt. I bliver bare ved med det der, så går vi igennem connector. Ja, jeg gider fucking ikke mere. Bare ind og plant. Nej, lad være, Nej, lad det får være. jeg politik det der, for satan. Det er når jeg rammer min mic. Fuck, hvor er det dårligt det der. Dude. Ja, han er her, han er her. Shit. Nej, jeg kan ikke ramme skid. Nice. Godt du kunne. Ja, lad os prøve at gå B. Bombe, Anders. Hvad? Drop bomben. Nej, jeg vil gerne prøve. Nej, jeg har et Anders. sygt. Anders, drop Jeg har det. et sygt. Anders, drop det. Nej. Anders. Nej. Fuck Hvorfor? dig. Seriøst. Kan Mit det ikke være hold- lige meget? Og jeg er in-game leader, så, så er det mig, der bestemmer, ikke dig. Der er en. Jeg hjælper dig ikke. Han død. Jeg har en bot. Det er det, der sker, når det er, man Shit, ikke der gør. bliver flashet. Hvem er det, der flasher? Mainstream, siger Ja, jeg. ja. Jeg blander. Jeg er ikke engang plant. Han er bridge. Hvor er han? Water. For water. Han er død. Han var med short, han er Ja, død. en water. Jeg ved ikke, om han går monster. Nej, det gør han ikke. Philip. Ja, De kommer bare med, at jeg skal ligge med en lille fornstar. De tæller læser over dig. lol. Yeah! Yeah, boy! De går væk igen. Også bare et bevis på, at de er boosted. I hvert fald nogle af dem. Philip, du spiller der- som en silver. Ja, mig. Spiller som selv. Silver. Er vi enige? Ja. Men ifølge dem, så spiller jeg jo som folk. Jeg går connector. Med botten. Jeg kan høre, der er flere, der kommer ud på site. En connector, han død. Nå, mega lige for cooldown. En toilet. Minus 54. Snart kan jeg. Toilet, eller hvad? Ja, minus 54. Toilet Han død. død. Det er altså også bare rip. Er der en, der holder dem B? Eller jeg venter lige Ja. på dig. Jeg har dem. Kan du gå forrest? Entry fragger med AV. Det kan jeg sagt. Sgu da. Kom nu, plant. Jeg er bank. Jeg har dem. Bank! For helvede, Ja, du mand. skal skynde dig at komme. What? De har blivet på det, Anders! Hvad? Nej, hvor godt. For hvad? For at være dårlig, eller hvad? Ja. Han er ligesom bank. Jeg havde ikke mere musemod plads. Nej, dreng. Nå, okay. Dreng, vi gør bare det, vi gør til at starte med. Taber. Fuck nej. Vi kører A. Hvad fuck er det der buster? Bastard. Bastard. Altså, det skulle det samme, hvis jeg kalder dig for en faggot, altså. Det... Men det er han jo selv, så. Jamen, det er du fandme også. Ja, der er en der. 36. Du skal ikke bare, du skal lære, du skal ikke bare bait, det skal du ikke, det er en dum idé at gøre. Mig? Men jeg har tabt, jeg Nej, havde kun deagle. Anders. Ja, og Jeg havde jeg kun havde, deagle. og I var 2. Ja, han var Nej, jeg var skadet. kun en. Nice. Ja, okay.
Der, den står der helt over hjørnet. Den står derovre. Bagfra. Jeg planter. Jeg kigger stairs. Bank. Hvad? Ej. Han er bank. Bare spil tiden. Hvad? 4-4. Kom igen. Hvad for en kniv har han egentlig? Og M9 eller kan vi anvende ultraviolet? Den er fandme mere værd end din computer. Hvad? Den er mere værd end din computer. Hvordan ved du det? Du har en lorte computer. Hvordan ved du det? Du har en Men hvis den er flexende statssikker, så er den mere værd end alle vores computer, altså. Det var den ikke, den er battlescard. Det kan du ikke se. Jo, Men mindre du var inde på et inventory kig, så kan du selvfølgelig godt sige det. Men fucking gider jeg ikke. Der er ikke mere. Hvorfor køber botten altid den der fucking retarderede fisk? det er en tøjle. Ja, han er helt... Nej, han er ikke helt. The fuck, man? Fuck, jeg er skrevet. Går ikke så godt her. Det er jo sindssygt det her våben. What? The fuck? Og han siger, at jeg hacker. Så clutcher vi lige. Og så, ja. Så du lillefingeren. Eller hvad, Philip? Det gør den snart. Hvad? Gør den i hvert fald snart. Hvad du gør? De kan også kant. Står så hårdt ned i bordet, jeg kan. Det er det eneste, jeg gør. Nå, det er taktikken. Hvordan Det er du bliver god simpelthen til CS, Det hedder bare... Det er at slå så hårdt du kan ned i bordet. Det skal nok hjælpe, drenge. En Kom ud med lang. aggression. 2 lang. Jeg smutter. Ja, en død lang, en tøjle. En død lang. Så er jeg lidt død. Så fægt. Jeg kigger altså lige her. Eller bagfra, og jeg har bomben. Ja, her, drop. Drop. Der drop. Her. Oh! Ja, han er bang. Jeg har bagfra. Ja, bank. Ej, han er bank. En bank. Ja. Nej. En stairs. Kom nu! Drenge, vi har ikke plantet. Nej, Og kommer jeg vi heller ikke til. Hvem var det, der smadrede noget der? Skal vi ikke prøve at rush B? Det kan vi sgu godt prøve. Vil du virkelig gøre det nu på det sidste runde for dem?
Altså, vi kan ikke nå til Nu hvor vi har Saki, så får vi måske lige at vinde et par runder alligevel. Det var bare en idé. Tager den og brug ikke rush. Vi kan godt gå B. Er I på side? Der mistede vi en bombe. Åh, Der er rotator. Pedro ved Ikke gå åbenbart. connector, nej. Han kommer fra... Ja, fuck, jeg er død. Fuck, man! Det er ikke det her lortespil mere. Fucking Tilde-spil. Kraftedeme utroligt. Hvad står NS for? Nice shot. Kan du connector? De har åbnet connector i hvert fald. Ej! Han er over ved bus. Eller truck, eller hvad fanden man kalder det. Det er til højre. Ude ved lastbilen. Ved lastbilen til højre. Fik noget. Og GG. Fuck, de lort. 32-17, mand. Ærligt, kom nu.